Vacuum Saver er en revolutionerende serie af patenterede, miljøvenlige og unikt designede beholdere, der forøger holdbarheden af dine fødevarer helt op til 5 gange. Når luften pumpes ud af beholderen, reduceres mængden af bakterier og fugt i beholderen, så indholdet holder sig friskt og sprødt væsentligt længere, så du undgår unødig spild af mad. Alle vores produkter er 100% luft- og væsketætte og kan stables. Flavia og Krystal-serien tåler både frys, mikroovn og opvaskemaskine. Sådan gør du. Fastspænd hængslerne for at sikre låget. Placer pumpen over ventilen og pump luften ud. For at åbne igen, trykker du på vakuumventilen for at tage trykket af beholderen og klikker hængslerne af siderne, så låget løsnes igen. Læs mere om produkterne på www.vacuum-saver.dk. Vacuum Saver støtter stop spild af mad, Danmarks største bevægelse mod madspild.